Tillykke med din nye Raleigh elcykel. Jeg vil godt lave en brugsanvisning til dig, og jeg vil godt bede dig om at høre efter, fordi så får du måske meget mere glæde af din elcykel, du lige har købt dig. Det første, du bør gøre, hvis du ser herom, så har du fået nøgler med til dit batteri. Der er 3 styk. Du skal kun bruge den ene. Sætter du ind her, drejer du herom, kan du se, så kan du se, at der er jo stram på. Drejer du herom, så er den slukket, der kan du tage nøglen ud. Trykker du ind og drejer herom, så kan du tage batteriet ud. Jeg har taget fingrene ind her, og så trykker jeg afsat med min tommelfinger. Så kan du tjekke her bagpå, hvor stort er det batteri, du har fået. Er det ligesom I har aftalt, da du købte det? Så skal du også sørge for, at dit batteri er blevet registreret ved Promovic, så du har en udvidet garanti på det. Vi anbefaler, at du lige tjekker op, at det nu også er fuldt opladet. Der har du fået en oplader med. Du sætter ind her, og så bagefter sætter du strøm til. Så vil den lyse rød, og når den lyser grøn, så er den færdig opladet. En god idé, og det er vigtigt det her. Det er faktisk en spion inde i det her batteri, som man kan skrive en rapport ud, så du er sikker på, at din garanti det er gældende. Der er det betinget af, at du aldrig kører det tør for strøm. Og nummer 2, at du minimum oplader på det én gang i måneden. Selvom du ikke bruger cyklen. Du må lade lige så tosset på det her batteri, du vil. Bare minimum én gang i måneden, og aldrig køre det tør for strøm. Skulle du have været ude og cykle i frostvejr, og det er frosset lidt ned det her batteri, så få det ind i varmen, inden du starter med at lade på det. Lad det lige varme lidt op, så det kommer over frysepunktet, inden du begynder at lade på det. Om vinteren efteråret, der er det en god ting lige at give dig lidt silikonspray her ved kontaktpunkterne, og også herinde, hvor det bliver sat til. Du kan nok give dig lidt silikonspray, det har jeg gjort her, så glider det bedre i skinnerne. Når du sætter det på igen, så vær sikker på, at det ikke sidder skævt på, så kiler det sig fast. Du skal have de to, der er jo 2 kiler på her og her, og de skal køre i den skinne her. Så det skal man lige have en lille smule gefyld, som vi kalder det. Så er du batteriet på, drejer du rundt her, og du har lys på, så har du gjort det rigtige. Nu gør jeg lige det, at jeg lige slukker for den. Det, som rigtig mange gør forkert, det er, at de tænder for strømmen, tænder for assisten, så løfter de op, og så begynder de at træde på pedalerne. Så kører din cykel altså fremad. Det er farligt. Det skal du ikke gøre. Inden vi skal ud i cyklen, nu har vi fået opladt batteriet, nu vil vi godt indstille cyklen, så den passer til dig. Du skal selvfølgelig være sikker på, at den cykel, du har købt dig, den passer i størrelsen i rammen. Og herefter, så kan vi så indstille det. Vi starter med sadelhøjden, og der har vi nummer 5, og den passer her i. Der kan du sætte sadelhøjden. Og vi siger gerne, en tommelfingerregel er, at læg mærke til, at jeg har ikke strøm, når jeg går på det her, så jeg har ikke tændt for det. Når du har din fod nede ved dødpunktet, det er hernede, hvor du ikke kan træde mere, så skal du have en vinkel her, du må ikke have helt strakt ben. Vi siger 36-40 grader på ydersiden her. Så passer sadelhøjden. Du kan også gøre det, at her, der skal du bruge en 15-nøgle, sådan en ringnøgle her, den er rigtig god. Når du løsner den, så kan du få dit sadel længere frem, du kan få det længere tilbage, og du kan tilte det, enten at du tilter det opad, eller tilter det nedad. Vi anbefaler, at det er det her stykke her, der sidder i vatter. Og så skal man lige passe på, at man ikke får sadlet for langt frem. Fordi så har man større chance for at lave en koldbøt, når man trækker forbremsen. Når du så har dit sadel på plads, så kan du løsne den her om. Og det er også en umbraco-nøgle, du skal bruge her. Det er nummer 6. Så kan du løsne, og så kan du lige justere styret hen, hvor du synes, det passer dig komfortmæssigt. Så du har ordentligt fat i styret. Du må ikke have helt strakte arme. Du skal gerne have et lille knæk i armene, så du kan sidde afbalanceret. Det sidste, du kan gøre, hvis du vil, der ser en umbraco der. Det er også nummer 6. Når du løsner den, så kan du tage styret, stammen her. Du kan løfte den lidt højere op og løfte den lidt længere ned, hvis det er det, du har brug for. Nu er din cykel rigtig indstillet, og nu skal vi snart ud og cykle. Som sagt, vi drejer nøglen, så har vi lys på. Så cykler vi lige en tur og ser, om alt kan passe og fungere
derefter så aktiverer vi dit display. Og det gør vi jo, hvis vi trykker på den der ned. Herop kan du se, hvor meget strøm der er på. Og her kan du se, hvor assist du kører i. Trykker du en gang, får du mere hjælp. 3, 4, 5. Der er 5 assist. Og her, der kan du trykke ned. Og så skal det lige passe sammen med, at du skifter gear. Så du skal jo ikke have den op i 7. gear, og så køre på 1'eren. Til gengæld skal du ikke køre helt op i assist 5, og så bare køre i 1'eren. Det skal være lidt harmoni i det, ligesom når du kører en bil. Den der knap der i midten der, det er walk assist. Så hvis du vil gå ved siden af det, ligesom en græsslåmaskine, så har du en walk assist på. Det kunne være, hvis du skulle op ad en kaldeskagt, du gik på gågaden eller sådan noget. Rigtig smart. Det er rigtig fornuftigt at køre med lys på. Knappen herude, du holder den ind, så tænder du dit lys foran. Der er jo altid lys bagpå. Og hvis du trykker på den en gang til, tænk så, så slukker du dit lys. Helt smart. Som sagt, der er 2 ting, hvor med du kan lave en ulykke. Du kan tænde for den, og du kan tænde din assist, og så kan du dreje på pedalerne. Så vil din cykel begynde at køre, fordi det er jo forhjulstrukket motor på. Det næste, vi ser, hvor der sker ulykker, det er, at folk de opfører sig som om, at de er 15 år. Så de starter ud sådan her, og så enten vil de til at svinge ben over her eller ind imellem her. Vi anbefaler, at man starter med at stå over skrevs. Når pedalen så ikke passer, så kan man jo bare gå baglæns, hvis man vil have det afsat her på pedalen. Og så kan man sætte i gang. Og når man så kommer op i cyklen, så kan man tænde på sit assist. Det samme er, når du stopper med at cykle. Det første du gør, det er at skrue ned for din assist. Så står du overskrevs på cyklen, og så står du af din cykel. På den måde er risikoen for ulykker meget mindre.